Jeg hedder Benedikte og er 26 år og bor i Danmark. Kommer fra Værløse, hvor jeg har boet hele mit liv. Jeg arbejder som støttepædagog. Jeg er troldekuglefan. Jeg har rigtig mange troldekugler og er fuldstændig vild med de der små skinnende ting. Jeg har fået en invitation til at komme ned og se de 4 nye troldekugler, som skal repræsentere Danmark. Så det er jeg rigtig spændt på. Hej. Kan jeg hjælpe dig? Ja, det vil være dejligt. Denne her glaskugle, som er fyldt med forårets anemoner. Den er simpelthen yndig. Dejlige farver. Ja. Og det her, det er Arne Jacobsen-stolen med en lille trold på i sølv. Ej, hvor den er sød. Ja, den er rigtig, rigtig fin. Så er der vikingeskibet i sølv. Den er også sød. Ja, den vil sidde sådan og vippe lidt på tværs. Ja. Så denne her ravkugle, der er sørme små runer på. Prøv at se. Det er rigtig fint. Flot. Ja. Ja, det kan blive svært at vælge. Ja, meget. Hvad kunne du tænke dig? Jeg tror, jeg tager den der. Og den der. Og den og den.